Daily Pleasure med Wendy Fetto på Nova. Vi er videre i dag. Jeg hedder Majbrit, og jeg har Christian Walls med Wonder Child på vej til jer. Men lad os allerførst lige nyde lyden af en Må se ham foran, der står der. Det er ordentligt skæg. Jeg tror, hun får hovedet. Stop. Jamen, jeg kan jo ikke tage det. Så må du få et bedre kamera end det lort der. Nej, jeg kan jo ikke nå at trykke på noget som helst, fordi vi vil hoppe og danse jo. Så er den anden side af rejsen. Der er også overhen. Så er de der rejsen. Ja. Lige den der Versailles, hvad fanden det er. Den rundt. Er der nogen bagved? Nå. Det er rigtig godt, han her. Er det her, eller hvad hun er? Jeg tror, det er de unge, der er sådan runde i det. Nå, jeg kan godt være, de har sådan noget babydon stadigvæk. Jeg får en ny nakkebil. Hvad er det, han hedder? Han får lige spiller. Ja, det er babybilen, de har. Hold kæft, den død. Stop. Du behøver ikke at følge efter ham der. Nej, er det ikke der? Den er sød. Der kommer den. Kom, vi tittar här hörni. Tjejerna. Så dejligt. Sideskrumme. Se då. Nu försvann den i vattnet. Ska vi se om den kommer? Og så skal den lige bruge foden til. Lille baby.
Fordi det kommer ikke ud, der er været den anden, hun havde de andre 2 æbler væk. Hat wer dann geschaut? Skal du myse den? Nej, det må du ikke vinde. Goddag. Nå, så udfordrer han lige. Nu stikker han af. Så han, Det var farligt. ej, der udfordrer ham. Helt op på bakken. Det bor måske. Ja, det tror jeg også, det er. Der kommer han. Han, Der var endnu nogen. han kommer der. Hold til ham. Stor skud. Ja, han lige over til. Okay, så var det der udfordrer. Sæt ham på plads. Han skal lige over og slå ham. Der er står. Jeg synes, vi prøver der. Vi er lige blevet fået. Lige blevet fået nøje, så sagde du, at du kan have en salat. Broiler er 14,30, så det er det ikke nej. Så skal han lige lave kunstner for hende, moren der, med den lille. Der er endnu en der. Ja, der er unge der. Vi stikker af fra ham. Og her kommer han. Det er han der, som er sølvist, det var sjovt. Sølvriggeren. Nej, det var sølvriggeren, som var chef for Hovednæfland. Ej, nu kommer de her alle sammen. Der står mere, altså, jeg så det. Jeg ved godt, mere af dem, der er Samsung så. Ja, den klapper lige i hænder. Der har været 3 hanner og 2 hunde. Der er 2 unger. Det er han bare der var fugle. Ham der udfordret før, det var bare sådan en ung han, der sidder deroppe. Ja, nemlig. De 2 der, de er der rigtig De sidder og nedstiger hinanden. Kigger der. Næsten så ham der er størst. Der var ikke Det andet er yderligere, ham der er størst. Det er sikkert dem, der er ham derovre. Nu kommer han igen. De er alle sammen bange for ham. Det er flygter de alle sammen. Og det er ikke fint. Nok har det han jager dem sammen, så nu går vi. Han er den største.